Så er den sjældent original. Tomus Flexer. Der står godt nok standard. Men det er rørstel. Det er en gammel model. Alt lys og bremser, det hele virker. Kører cirka 30. Ingen rust, ikke rigtig noget. Faktisk pæn, udover der mangler service. Vi prøver at starte den op. Horn virker. Jeg ved ikke, om det er den originale sæde. Sådan ser den i hvert fald ud. By Herning. Og ring 91 66 28 08. Aldrig skriv henvendelse tak. Det er altid kun opkald for aftaler, for spørgsmål og lignende. Selvfølgelig kan den også fragtes mest i Danmark. Men giv et kald 91 66 28 08.